Hej, mit navn det er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen. Jeg har lavet en række studier her angående loven om syndersælgeholdelsen og loven om registrering. Jeg vil gerne, at du hører alle disse studier og ser alle disse studier. Og så tror jeg, at du meget bedre kan forstå de forskellige ting, som der skal ske i tiden fremover. Det er således, at en af de ting, der vil ske meget snart, det er, at der bliver vedtaget en lov angående søndagshelligholdelsen. Jeg ved godt, der er mange love angående søndagen allerede i dag, og det har der været i rigtig mange år. Men den lov, som man ønsker vedtaget, det er ikke en lov, der ligner nogle af dem, der er der i dag. Nej, det er en helt anden type af lov, og jeg vil komme nærmere ind på, hvordan den lov, der vil blive vedtaget, hvordan den ser ud og hvad den indeholder. Men det kommer på en af de efterfølgende film. En ting, jeg godt lige vil slå helt fast her fra begyndelsen af, det er, at der er ingen af os, der kender hverken dagen eller timen for, hvornår denne lov den vil blive vedtaget og træde i kraft. Det er noget, at vi kan ikke sige noget som helst om. Men når vi ser på de cirka 50 forskellige profetier, der er angående den sidste tid, og så kan vi godt tegne noget, der ligner en tidslinje og nogle skitser over de ting, der vil ske. Og så kan vi, lige som Jesus han sagde, så kan vi se noget om, hvad der vil ske i tiden fremover. Men det betyder ikke, at vi kan sige noget som helst om dagen eller timen, og for den sags skyld heller ikke om måneden eller året. Det kan vi ikke, og det vil jeg ikke på nogen måde sige, at jeg heller kan, for det kan jeg ikke. Men vi kan lære af fintræet. Jesus han henviser til en lignelse om fintræet. Når vi ser, at den om foråret har blomster, jamen så er vi klar over, at det er først på året. Når den har frugter, jamen så ved vi, at så er det ved at være sidst på året. Og sådan kan vi også med hensyn til de lignelser og de profetier, der er givet angående den sidste tid, der kan vi også se, hvor langt fremme vi er i tiden. Men vi kan stadigvæk ikke sige noget som helst om hverken dagen eller timen. Men en af de første ting, der vil ske, og det vil sandsynligvis ske samtidig med, at loven om syndershelligholdelsen vil blive vedtaget, det er, at der vil begynde den undersøgende dom ved den himmelske retssag. Det er den undersøgende dom, som alle mennesker, uanset hvem de er, uanset hvad de tror på, og uanset folkefærd, skal igennem. Jeg har på et af de foregående studier og film fortalt og studeret dette emne om den undersøgende dom, så den vil jeg ikke komme nærmere ind på her. Loven om søndagshelligholdelsen, den vil blive koblet sammen med en lov om registrering. Og hvordan denne registrering vil foregå, ja, det er vanskeligt at sige noget om, men et godt gæt, det vil nok være, at det bliver en mikrochip. Med den teknologi, man har i dag, der vil en mikrochip med alle de oplysninger om den pågældende person være et godt bud. Men det kan være forskelligt fra land til land. Hvem står så bag denne søndagslovgivning og denne registrering? Det gør det nye Babylon. Det nye Babylon, som jeg også har talt om før på et studie og på en film her, det er simpelthen alle de ting, der modarbejder Guds rige. Det kan være politiske, religiøse, økonomiske, det kan være firmaer og organisationer, det kan være lande, det kan være enkeltpersoner, og det kan være mange, mange andre ting. Vi skal ikke være blinde for, at den, der står i spidsen for det nye Babylon, det er den gamle slange. Det er Satan, det er djævlen, og han er meget, meget snedig, og han er endda så snedig, at han
foretager mange ting angående den kristne tro, som vi slet ikke rigtig er klar over. Kan du huske i 1972, at der blev ændret på kalenderen? Nej, det kan du muligvis ikke. Men jeg kan fortælle dig, at i 1972, der skete der en ændring af kalenderen fra at være søndag den 7. Søndagen var den første dag i ugen, således som Bibelen foreskriver, at Jesus han opstod en søndag morgen den første dag i ugen. Men prøv en gang at se på den kalender, du har foran dig derhjemme. Eller prøv at se på den, jeg har her. Mandagen er nu blevet til den første dag i ugen. Det er jo i direkte modstrid med den kristne tro. Dyrets mærke, som det kaldes i Bibelen, i Åbenbaringens bog, det er det, jeg kalder registreringen. Og hvorfor jeg kalder det en registrering, det er fordi, at det i virkeligheden er en registrering. Det er ikke bare et mærke, man skal tage, men det er også en form for registrering, således at det nye Babylon ved helt præcis, hvem der er, har mærket, og hvem der ikke har det. Fordi det skal være således, at der, man ikke kan købe eller sælge, med mindre at man har dette mærke. Og derfor er en registrering en nødvendighed. En anden ting er, at der er mange, der siger, jamen de ting her, de ligger langt ude i fremtiden, det er ikke noget, vi behøver at spekulere på nu. Der vil jeg blot sige dig, at her i 2009, der var der en gruppe af biskopper, som fremsatte et lovforslag inden for EU til, at der skulle vedtages en lov angående søndagshelligholdelsen. Og om denne lov, om den bliver vedtaget i år, eller den først bliver vedtaget noget senere, det ved jeg som sagt ikke, for der er ingen af os, der kender hverken dagen eller timen. Men at den vil komme, det kan du være helt sikker på. Det der er problemet, det er den syvende dag, som Gud han velsignede og helligede ved skabelsen. Det er ikke en hellig dag for jøderne. Det er heller ikke en hellig dag for nogen som helst andre. Nej, det er en dag, som Gud har på en speciel måde sat til side. En dag, som Gud han har velsignet og helliget til ære for skabelsen. For at vise, at det er ham, der er skaberen, og at skabelsen ikke er sket ved en tilfældighed. At mennesket er skabt i Guds billede, og ikke som en resultat af en udvikling gennem millioner af år. Det er derfor, at sabbaten, at den syvende dag, er den helligdag, som alle de oprigtige Guds folk helligholder. Jesus han er blevet sat uden for døren i mange trosamfund. Prøv en gang at læse i Åbenbaringens bog, det tredje kapitel, om hvordan at Laodikea-menigheden for eksempel har sat Jesus uden for døren. De vil ikke have noget med ham at gøre. Fordi hvis han kommer ind i deres tro, jamen så er der mange ting, som de ikke kan gøre mere, som de ellers har gjort. De kan ikke følge verden på den måde, som de har gjort i mange, mange år. De kan ikke gøre mange andre ting. Jeg synes, vi lige skal se på det vers her. Det er Åbenbaringen, det 3. kapitel, vers 20. Se, siger Jesus, jeg står ved døren og banker på. Og han ønsker, at vi skal lukke op for ham, så han kan komme indenfor, således at han kan fortælle om alle de vidunderlige ting, han har for dig. Der er rigtig mange mennesker. Det er hele jordens befolkning, til der vil følge dyret eller det nye Babylon. Det er uanset, om det er muslimer, om det er hinduer, eller det er buddhister, eller det er de kristne. Uanset hvem det er. Og det vil blive foretaget de mest grufulde, umenneskelige ting, for at få de forskellige til at tage dette mærke. Det er ikke fjenderne, til der vil blive de værste. Det er ikke dem, du ikke kender. Nej, det er dem, som du kommer sammen med i menigheden. Det var også dem, der korsfæstede Jesus. Det var ikke en fremmed nations ugudelige mennesker. Nej, det var dem, som Jesus færdes iblandt, dem han mødtes med i synagogerne. På det næste film vil jeg fortælle meget mere om disse ting.